Goddag, og velkommen til YouTube. Til Minecraft Take It Lead. På en server, sammen med... Hardcore Gamer, alle sammen. Ja. Nå, Knud 7792, jeg går ned i minen. Det er dit værelse. Minen er den anden vej. Jamen, jeg kalder det for minen. Ja, og vi har fået lavet en lille butik, der kommer til at være større. Og jeg sætter... Og prøv lige at høre alle sammen, prøv lige at skrive, at det er dårligt bygget. Helt seriøst, prøv lige. Det er fandme for ringe. Prøv lige at skrive det. Det skal jeg lige gøre så. Lige smule mere umage med. Hallo, tig stille. Ja, det er godt. Nu kan du kraftedeme tige stille, mand. Nå, men nu kan du i det mindste komme op og bytte dit cobblestone til noget ganske almindeligt stone og bygge med det i stedet for. Nej, det ved jeg sgu ligger der en stack af 14 derinde. Jo, men jeg ved sgu godt, om jeg gider. Nu kommer jeg sgu lige til at skulle bytte lidt. Se om systemet virker. What the fuck? Det virker. What the fuck? Det var fordi jeg kiggede ned i jorden, så der var sådan en guldblok, ikke? Og så prøvede jeg at hakke den. Og så var det bare sådan noget, så var det bare cobblestone. What the fuck? Det er lidt lag på selve serveren. En gang imellem kommer der noget lag på serveren, som det er, at ingen kender noget. Ja, hvad hedder det ikke? Ja, der kommer lidt dårlig quali. En gang imellem så kan det godt være, at hernede i mit hjørne, der dukker nogle beskeder op. Det har jeg prøvet et par gange, der dukker nogle beskeder op hernede, og det hader jeg gevaldigt. Fordi Nå, hvad er det? Spil. Nå, men der sker ikke lige så meget på grund af det. Ny start og første episode. Jeg har votet lidt og været hen i shop for at købe lidt ting og været nede i minen startet. Også med at spille herinde i dag. Og hvis det var, at de ikke havde bandet Computercraft herinde på serveren, så havde jeg vist en masse om selve Computercraft systemer og opbygning. Og sætte Windows på hele lortet og lidt af hvert. Nå. Har du set? Nu kan man ikke se, at det er dårligt bygget op. Nu kan man bare se, at det er som sådan en væg inde i jorden. Inde i det hele. Hvad? Yep, det er totalt ringe. Jeg har det mindste fået det fyldt op. Ikke noget. Nu kan du det mindste købe. Ja, okay. Yep. Og fordi jeg hedder Bachmann 123 på hvad hedder det? Take It. Ja, og Take It og sådan nogle ting, det er fordi at min kammerat Kasper Bachmann, han har jeg fik hans account, for vi byttede lidt med en computertask, så ja. Og så fik jeg ellers den, så ja. Det er derfor jeg hedder det. Ellers ville jeg have heddet Hardcore Gamer. En Minecraft account til ham til en anden gang, med hvor det hedder Hardcore Gamer. Tusind tak. Shut the fuck up. Jeg går ikke i seng med Knud, nej, for han er bare en Knud. Det kan godt være, at jeg har en nej. Jeg skal ikke bruge nej. Til YouTube. De kan se alt, hvad jeg har mig eller YouTube. Og jeg har 2 hastighedspotions fik jeg, mens jeg votede. Ja. Og man får sådan noget. De er ikke særlig heldige. Hvis det er, at I ved noget om de her pipes her, jeg har. Det der pipe, det ved jeg godt. Men hvis I ved noget om de andre 2 pipe her, så må I godt lige skrive noget. Sæt et link ned. Hvor det er, at man nede i det nederste. Hvor det er, at I så lige kan sende mig et link om, hvordan jeg kan se noget om det.
Fordi at jeg ved intet om det lige nu. Jeg har studeret meget med computercraft. Hallo, fuck. Ja, så noob er du bare. Det er til dig. Ja, okay, snak pænt, mand. Ja, jeg siger det da alligevel. Snak det pænt, bare fordi det er mig. Nej, det er ligesom jeg heller kan lide dig. Lige meget. Lige meget. Det er lige for, at de skal se mit lille værelse hernede, hva'? Kunne de også lige skiftes mellem at se min skærm og din skærm? Så hvis det var, at de lige ville have set noget fra din nej, det ved jeg nok, altså. Se det. Ja, hvis I synes, at Knud er for nederen, og I vil gerne se lidt mere af mig, så kan det måske så skriv nok i kommentaren. Sådan at vi deler, sådan at vi deler skærmen op, så I kan se begge to, hvad vi laver. Det lyder fucking underligt, at vi begge to sidder på skærmen. Jeg plejer bare at sidde og se film. Det er fordi, du plejer at gøre det i undervisningen. Der er en rød streg midt i mit Minecraft. Hvorfor? Jeg er nede af mine. Er du nede i jorden? Nå, okay, så derfor der står dit navn nede i jorden. Hallo, jeg kan ikke dø. Altså, og den her video, den er blevet optaget præcis 4. Den er blevet optaget klokken 4 om natten. Den 21. i 4. Så fordi så kan de vide, hvornår det er, at vi stadig sidder og er vågne. Og hvorfor skulle de vide det? Nå, jamen, jeg tror, jeg har fundet det gør vi jo også i hverdagen nogle gange, men det var ikke så tit, jo. Fordi jeg kunne ikke lige komme videre. Fedt nok. Okay. Mig og Knud, vi har en meget virkelig en sørgelig historie, I skal høre. Både mig og Knuds mor, de lever ikke mere. Og vi tror, det er Guds skyld. Jeg sad næsten og fik det var altså. Nå. Kæft, Kælling. Det er sport. Seriøst? Nå, kæft, jeg sad lige og ryger. Kæft, der er egentlig meget sport i det. Jeg går ud fra selve verdenens kant. Okay, Knud. Jeg er helt nede ved lava nu. Kommer du ned og joiner mig? Jo. Altså hvad? Ej, jeg har så ikke lige nogen joint her. Det kommer an på, om du har en joint. Altså, jeg vil ikke rigtig joint. Join ned. Nej, men så kan jeg ikke rigtig joint der jo. Kom ned og vær med til at mine noget. Jeg sidder sgu da ikke og ryger fede fucking foran YouTube. Yes. Ej, det er jeg så ikke. Nej, du er sådan en lille artig dreng, ikke? Jeg skal ikke vide hele min baghistorie, så tror jeg sgu ikke, der er nogen, der gider at se min video mere. Nej, men det tror jeg sgu heller ikke, der er nogen i forvejen. Det kan sgu godt være. Kæft, jeg laver nogle gode diss til dig lige nu. Men hvad fanden? Men hvad fanden for at tror jeg vil høre på dit brok? Hørte du hvad jeg sagde? Ej for helvede, nu lægger det hele. Så må jeg kraftedeme lige ud af serveren og ind igen. Så kan jeg lige se IP'en. Hvis I nåede at se den, eller så kunne I lige pause og tjekke den ud. Dumme stykker træ.
træ i armen, mand. Åh, hold kæft. Nope down! Killing, der er sport. Hold kæft, Kjell. Det er sport. Ja. Nå ja, hvem tror I, der er bedst i fodbold? Og I må ikke sige nogen store hold. Det er fra Danmark, England og Tyrkiet. Jeg opdægter et eller andet. I skal bare sige, hvilken spiller fra de lande, jeg lige har nævnt, tror I, der er bedst? I kommentar. Altså, bare rolig, jeg har også en YouTube-kanal, så hvis I gider følge Knud, så følg mig. Måske jeg er sådan lidt mere hardcore i det. Starter nok først. Du har da ikke fået lagt nogen video op for nys? Ja, det er lang tid siden jo. Nej. Og vi har så været barndomsvenner i lang tid. Så er det jo. Og jeg sidder næsten en gang imellem om aftenen, når vi skyder mig selv. Ja. Sådan er det, når det er, at man... Jamen det er også... Ja, sådan er det, Knud. Og det kan godt være, at en gang, at jeg lige pludselig pauser videoen. Og Ja. lige kommer et lille klip, men så skal jeg lige ud og ryge en smøg. Ja, hvad er Knud? Er det sådan, at du er med i kirke i morgen? Vi skal op igen. Jeg skal ud til plejefamilien igen. Klokken 9? Hvad fanden regner du mig for? Tror du, jeg står op? Nå, jamen ja, det er klokken 9 jo. Men du skal jo slet ikke sove. Tror du, jeg kan holde mig vågen? Det er sådan, at det bare. Okay. Ja. Ja, Så kan det er det, jeg har tænkt mig. Hey, skal du ikke lige bytte alt dit cobblestone? Ja, du er sådan en lille baby jo. Jeg skal lige ind og tømme alligevel, så Nej. fanden. Hakketik, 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 hak. Hak, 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 hak. Nå, jeg skal ind og tømme den for cobblestone. Nana. Nå ja, og alle dem der ser med, ikke? Please, lad være med at starte med ryg. Og hvis I ryger, så stop. Og det koster fucking mange penge. Jeg bruger sådan cirka 1000 kroner om måneden på smøger. Men det kunne jeg faktisk godt have sat rimelig meget ned, hvis jeg stoppede med at ryge Prins og købte nogle andre smøger. Skære ned på dit forbrug, ligesom jeg gjorde. Jeg måtte sgu da skære ned for... Jeg måtte Ja, okay, skære det er også fra 2 dig. pakker om dagen til ned til 1 pakke om dagen. Så er jeg så skåret ned igen, nu ryger jeg kun en kvart pakke om dagen. Ja, og så er det bare mig, der næsten er 3. Ja, jo, altså, Fuck, man, der er noget mange. du så godt, hvor mange tomme cigaretpakker jeg Hey, havde, og ikke? YouTube, hvis det er, at I ikke fatter, hvad vi snakker om. Ja, det så var hvorfor for der fredag har det over i starten af næsten sommerferien. 1000 Nej, fucking smøgbakker liggende. okay. 1000 og 1000, jeg tror, der ligger 26, 28. Ja, der ligger flere end du kan tælle til, jo. Ja. En iron ores. Fordi at jeg skal have lavet en mere af de der små bikser. Ja, men du må ikke få noget. Så jeg ikke hele tiden skal banke den væk ned for at komme ind med de nye sten og ud med cobblestone. Jo, du får bare 7 stykker. Mange tak. Værsgo. Du har bare proppet den op i den øverste. Nå ja, så langt tænker du ikke lige en gang imellem, men fuck det siger vi ikke til nogen. Fuck det siger vi sgu da ikke Fuck til det nogen. dig, mand. Se.
Nej, det er slet ikke fordi vi sidder og laver en fucking video til YouTube. Snud 7792. Selve min YouTube-kanal hedder decideret Erik Hansen, så de Ja, kender det giver nok decideret lidt sig mit fulde selv. navn. Prøv dog lige at holde kæft. Ja, du er også bare doof. Så er det bare mig, der har valgt. Ja, Det er da bare mig, der har valgt at sige, at jeg hedder Hardpro Gamer. ja, men du er ikke pro. Det er fordi, jeg er hard, og jeg er gamer. Skal vi se, hvem os to, der er bedst Og jeg til er skydespil? Jo, det er. Jeg er pro. Jeg er pro. Det vil du Ja. godt. Jeg spiller ikke Det er masser, vi kan da bare gå ind og tage Game CS. Prøv lige at skrive ned. Call of Duty, Prøv. Black Ops, eller Modern Warfare. Jamen altså, det kan jeg også godt smadre dig. Jeg er røvligeglad. Man bøvser ikke på fucking YouTube. Ej, undskyld. Det gør man ikke. Man bøvser slet ikke i det hele taget, når der er andre til stede, Knud. Vel? Nej. Nej, men det er fordi du prøver på at rette på mig, men det går nej, ikke særlig men godt. Har jeg du kan lige en lave fakler? Jo, tak. Eller som Pind med Eli. jeg plejer at sige, Du en må pind få med 4 Eli. pind med Eli. En pind med Eli. Jeg har kun lige 4. 4? Ja, jeg er en nær lille gris. Er du nær i? Gris. Gurlig gris. Det er ikke godt at snykke op, mens man er snottet. Man får virkelig hovedpine af det. Ja. Selvfølgelig, jeg giver dig lige 7 Ja, stykker jern nu i er jeg i gang går. med at lave refined iron, Brunner. Nu skal Og jeg jeg har lave fundet en masser af de af der jern. små butikker der. Nu skal jeg lave en til, Brunner, så skal jeg ikke til at banke en væg ned, hver gang jeg skal ind for at hente noget og byde om på noget. Så smider jeg noget cobblestone ind i den ene side, og så hvis det er, at man bare lige skal bytte om, så kan man lige i den anden der smider man bare refined iron ind. Eller det er bare, ikke refined iron, men selve det normale stone. Smider man ind det andet sted. Yes. Undskyld, at jeg lige laggede lidt der, men der kom lige en kæmpe lagbølge. Nej, det var decideret lagbølge. Det hedder dårlig kvali. Hold nu kæft med dit kvali. Det er dårlig kvali, Knud. Skal jeg virkelig kvali dig, var? Det er sgu da dårlig kvali helt. Skal jeg virkelig give dig dårlig kvali? Skal jeg virkelig give dig en masse pøls? Jeg mente heller ikke, det var ironisk ment. Hvor meget jern var du skide lige på nu er der i her? hvert fald ikke noget cobblestone herhenne. Nå, du må lige komme og... Du må lige komme op med noget cobblestone. Det bliver du nødt til. Nej, du må selv finde ud af noget. Hey alle sammen, så er jeg kraftedeme fået kår over. Og jeg ved godt, den er sådan der i længe, men jeg gad bare ikke det at fjerne den. Nu må du lige komme op af den beskidte kulmine og få dig et bad.
Ja, men så må du lige komme op dernede fra. Det er ikke nogen kulmine, det er faktisk mit værelse, du snakker om. Jo. Jo. Nej. Kommer du ikke lige op? Nej. Skal op og af med dit cobblestone og det? Nej. Jo. Jo. Nej. Skal jeg lige Nej. pause den her video, så kan vi lige diskutere den her færdig? Det skal du kraftedeme ikke bestemme. Nej, det behøver du ikke. Der er et eller andet med min indstilling. med mit optagelsesprogram. Og jeg bruger Hypercam 3. Det virker rent faktisk. Ja, alle sammen, det er et lorteprogram. Det kan i det mindste optage og med det ved I alle sammen. mikrofon, som dit ikke kan. Det kan den da ikke. Det kan det da godt. Nemlig. Det er bare der lige skal med du de ikke pille ved indstillinger, nogen der det er ikke lige. indstillinger, vel? Det er ikke noget med et program. Nej, der ligger det hele bare allerede Nej, klar. det er fordi det er et lorteprogram. Hvad? Hey dude. Hvad? Nede ved lava. Jeg er nede ved lava. Lava. Jeg er lava. Lava. Hvorfor da? Hvad er der egentlig monstre slået til? Ja. Jeg spørger bare. Nej, jeg har bare ikke set nogen nu. Og det vil i hvert fald være fucking dumt, hvis det er, at de har slået monsterne fra. Fordi så er der jo ikke nogen, at kæmpe på. Hvorfor? Okay. Nu kan jeg lige gå ud af serveren og ind igen, Brunne. Nu kommer jeg til at overtræde en bestemt linje, som hvis jeg overtræder den, så kan jeg ikke komme. Og så fucker det hele for mig. Og nu tabte jeg kraftet med en glassikring igen, mand. Det bliver nødt til at være dig dernede og nede af mine. Det er dig, der får det meste ned af mine. Ja, det giver sgu ikke. Det giver sådan noget. Ja, jeg har sådan noget. Det giver sådan noget dårlig quality. I starten lige når jeg kommer ind, mand. Det er ikke dårlig kvalitet. Nej, Bruna, jeg kan i hvert fald stadig godt se i den samme kvalitet. Jo, det er. Ja, det er også lortet dårlig quality. Det er dårlig quality. Kommer du ikke lige op? Jo. Nej. Jo. Nej. Du kan ikke spørge mig ad. Kommer du ikke op? Og jeg svarer nej, så skal du sgu da ikke bare svare ja. Nu må du kraft. Det skal jeg ikke, nej, jeg gider ikke op. Bøf. Hvad skal jeg spise? Dårlig quality. Jamen, jeg har altså bestilt pizza, så nej tak. Der sprang lige en vandledning ved dit hus. Hvorhenne? De forbandede pule dumme svin. Der sprang lige et vandledning. Ja, du det vil er selv godt. tjekke videoen efter. Fuck. Det skal også tænke mig. Det skal jeg ligesom have, fordi så meget jeg disser dig, det er så godt. Hvorfor?
Nej, du bliver sikkert sur på mig lige om lidt. Fordi alt med cobblestone har jeg spillet i lavaen. Du har bare Vi ses. noget cobblestone med op. Ups. Okay. Let's go. Det er sådan set det eneste jeg har på lige kig. Dude. 5 Sådan er der. fucking stykker. Der. Det er sådan set det eneste. Nej, det der. Dejlig bøf. Nå. Smutter du? Jeg smutter. Au, Ja, så sådan pauser vi lidt lige på mit imens, værelse. så får jeg lige røget mig en smøg, og... Ja, men jeg skal jo udenfor ryge en smøg, ikke? Hvorfor kan du ikke bare gøre det imens? Nå, men... Nå ja. Vi... Sådan er det jo. Du behøver jo faktisk ikke engang jeg skal at pause men videoen. ellers kan jeg Du ikke kan klippe. faktisk bare klippe den bagefter. Okay. 2 tag YouTube. Nå, men så kan jeg da også ryge en cigaret. Nå, har du pause? Yes. Jeg har Hardpro Gamer her, har lige hakket noget sten til ham. Nej, det gider jeg ikke. Det... Prøv... Vil du ikke have mit bræk, eller hvad? Nå, jamen så giv mig det igen. Jeg har brækket det over til dig. Hold kæft, man, vi har intet liv. Nå ja, og YouTube. Hvis I gerne vil vide, hvordan man laver en Minecraft-server, så ja, vi lægger et link nede i beskrivelsen, hvordan man gør. Og så trykker I bare på det. Og så kan I... Ja, så jeg skal lige have lavet det og sådan nogle ting, og lavet en video med det. Og så kan jeg komme i gang med det. Så ja. Nope. Ups. Hvad skal jeg bruge? Jo, det tror jeg nok godt, jeg kan. Jo, det kan jeg godt. Hvad var det, vi skulle? Jo. Mindre hvis Knud har lavet det. Den var sgu da god. Det står du og siger, min jokes ikke er gode. Nå, jamen altså, jeg kan også bare logge nu, hvis det er.
Ej, jeg driller. Jo, jeg har en masse togskinner. Ja. Ja. Det gør du bare. Ja. Altså ikke for mig, fordi jeg har en god computer. Hvad skolder? Ja. Jo. Ups. Ja, det er faktisk et skodhus. Ja, YouTube, han er ring. Er der nogen, der er ved at blive muggen? Hvad, Olsen? Nå, du er rigtig morsur, hva'? Rigtig morsur. Ja. Så hvad har jeg? Ja, sådan en skodcomputer han har. Nå. Du får... Ja, du får lige de der 4 stykker guld der. Bagved dig. Der er jeg. Så får du lige det der. Og det der. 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 Så har jeg ikke mere.
Let's go! Nej, jeg gider ikke smide noget i en usynlig kiste, som jeg ikke kan se. Så fuck. Ja, jeg kan stadig ikke se den. Se, er det ikke meget, jeg lige har fundet, hva'? Yeah! Så. Nu har vi mere. Ja, jeg kunne så faktisk skaffe meget mere. Hvis jeg altså gad. Men det gider jeg ikke. Og YouTube, hvis I gerne vil se mig spille CSS, så gå ind på min YouTube-kanal. Den laver vi også et link til på et tidspunkt. Jo, det ved jeg. Det ved jeg godt. Hvad, skal vi lige stoppe videoen og så diskutere det? Ja, skal vi det? Bøffel. Super. Det klip. Nå ja, hvad, Knud, hvem fik ret? Var det lige hard på gamer? Hårdvare. Det er jo en. Men for det første, bare lige så ved det, jeg vandt. Hvad er det noget, du gerne vil slå os om, eller hvad? Quali. Så kan du også få noget. Ja, ligesom din mors elregning. Ja, det er også det, jeg mener. Nå, jamen altså, de har jo masser af penge. De har jo dig boende. De får mindst 100.000 for at dig boende. Så belastende du. Nå. Men jeg tror vi efter den her del 1 her, der tror jeg vi laver en del 2. Ja. Men hvis det er, kan vi sagtens finde ud af noget. Og I må gerne dele videoen på Facebook overalt. I må godt synes godt om det. Så ja, så må I godt skrive, hvis I er utilfredse med noget, men vi gider ikke noget med. Og vi gider bare ikke haters. Hvis I haters, så lader man sidde og glo på det. Det hedder det ikke, Knud. Ja, og sådan vil folk ikke høre det. De vil gerne høre det fra min mening. Sød og rar. Sød og rar hedder det så. Ja. Yes. Nej.
Er du overhovedet træt? Ja, det er jeg heller ikke. Nå. Fedt. Jo, 2 sek. Jeg skal lige ud og en cigaret. Ja. Fedt. Nå, men hvad hedder det? Jeg skal lige ud og rulle en cigaret, så kommer jeg igen. Ja, ja. Jeg kan bare lige høre lidt. Jep, så 2 sek. Godt. Ja, vi skal slutte herfra. Moin.